Jeg skulle på lungeafsnittet Hillerød sygehus. Og blev hentet af en kvindelig falkredder. Min fødder havde det ikke så godt den dag. Hun tog min bagage og fulgte mig op i så godt humør, som om vi var på vej til et teater. Det var bare så beroligende, så jeg næsten helt glemte, hvor jeg var på vej hen. Når man er syg, så er man i en lidt krisesituation. Og det er jo der, Falk har været der for.